Det er jo meget spændende at høre, hvordan han drager konklusioner fra livet som træner og så over i det private erhvervsliv. Jeg tror, vi får en spændende aften med en masse gode ting, man kan arbejde videre med i dagligdagen i morgen, uanset hvilken virksomhed man nu kommer fra. Det er jo fantastisk, der er så mange mennesker, der møder frivillige op for at høre på mig. Tak for det. Tak skal I have. Og den virker overraskende godt, den her. Og så skulle jeg også lige love at sige, at den kører godt sådan en Toyota, ikke? Det var det, vi også. Ja, så er det på plads. Rigtig mange mennesker, de glæder sig altid til det næste, der skal ske. Men de glemmer at nyde og være i nuet. Og nogen lever også på minderne. Men det er nu, det sker. Og det er nu, vi lever. Og det er nu, vi skal skabe resultaterne. Og det er nu, vi skal løse opgaverne. Det, mit foredrag går ud på i dag, det er meget det der med at gøre sig umage og gøre en forskel. Gøre noget helt ekstraordinært. Fordi de mennesker, der er motiverede til det, de arbejder med, og virkelig har lyst til det, de arbejder med, det er også dem, der gør en forskel i den sidste ende. Så det handler meget om, det er jo at skabe en kultur, hvor det er tilladt at bidrage med det, man rent faktisk er god til. Jeg håber, I fik lidt inspiration. Tak for i aften. Det har været en meget spændende aften, og det har været en interessant aften, og vi vil tage nogle ting med hjem, som vi vil helt sikkert skrive ned på et stykke papir og prøve at putte ind i vores virksomhed. Jeg bliver i hvert fald inspireret, og måske også, man skal være bedre til at lytte efter hinanden, og kommunikation, det er jo vigtigt. Det kan vi også se, hvor svært det er at kommunikere med hinanden, og hvor let tingene kan misforstås. Har det været en god aften, eller hvad? Det har været rigtig hyggeligt. Også en god snak med dem, man kendte i forvejen, så det var rigtig hyggeligt. Ja, det er godt.